Ignitis er klar til at guide os gennem det her spændende opgør, som altså fløjtes i gang her. Tibor Næstved er favoritter, det må vi bare sige, har vundet 9 ud af 10 hjemmekampe i den her sæson. Kun tabt en enkelt kamp til Horsens med 16 point. Ayala, som vi også hørte fra i optakten, er amerikaner. Første skud mod kurven i aften på hjemmeholdet. I flere omgange. Ja. Skal det gå hen og blive sådan en aften for hjemmeholdet. Marcus Acer kan heller ikke få den ind. Her ser vi bolden bevæge sig godt for Telefon Næstved, ikke? Og de får et udmærket skudforsøg her og kommer på linjen, men første angreb, der ser vi alle spillerne røre bolden, ikke? Og de formår virkelig at svinge den hurtigt rundt og sætte forsvaret på hælene. Ja, han humper ud. Hjemmeholdets nummer 8, Lacho Gratson, hollænderen. Lad os da ikke håbe for ham og hjemmeholdet. Det er noget alvorligt. Kan de nemlig ikke undvære. Har været med i 19 ud af 20 kampe i den her sæson. Ja, også en af deres stabile scorer, ikke? Ligger på omkring 16 point for sæsonen. Bus Okafor, nigerianeren, åbner målkontoen i aften. Og han er altså sit hold foran med 2-0. Bakken Bears har fået en god start på første periode i Horsens. En kamp, der gik i gang for et kvarter siden. Fører 20-15. Holder også øje med den kamp her, hvor vi ser Fortune fra med træer. Altså en af de ting, han kan gøre rigtig godt. Han er god til at få sit skud af, lige meget om det er lidt presset, eller om han kommer rundt fra en pick and roll her, som vi ser. Heller ikke her lykkes det udefra. Hansen med tempo. Weekends topscorer Stephen Green skal spille en stor kamp. Det samme skal ham her, Morten Bülow, som er en af de få spillere fra Randers, der har været med i samtlige 20 kampe. Ligger snittet lige omkring de 15 point, og dem får de brug for i aften. Absolut, og en af deres, hvad skal man sige, anker i forsvaret. Han er god til at få contestet nogle skud og har noget størrelse på sig, så han kan holde folk ud af feltet. Og Okafor misser igen. Lidt for overildet. Og så lykkes det. Robin Duncan. Ser vi lidt løs kommunikation for Randers Kæmper her i forsvaret, hvor de har 3 mand på bolden og ikke nogen til at dække ham, der cutter til kurven. Det er ikke så lang tid siden, at de har stået over for hinanden. Det var den 11. januar her i hallen 197. Og der spillede altså Stephen Green en stor rolle for gæsterne med 28 point. Og det er ham, de skal sætte deres lid til. Det kan der ikke have tvivl om, hvis man skal jagte Svendborg på den her vigtige fjerdeplads. Altså 10 point efter. Absolut ingen tvivl om det, men man bliver bare nødt til at se mere fra resten af holdet, også fra Randers' side af. Man kan ikke lægge alle æggene i en kurv. Han får sin anden. Gianfro Bernard fra Jamaica. Og dermed A6. Når man kigger tilbage på den sidste kamp, de to hold spillede mod hinanden, så har vi også en rigtig høj score, ikke? Som du siger, 100 mod 97 point. Og en af de store nøgler for Randers bliver også ikke at lade Telefon Næstved score så meget. De skal gerne holde på omkring 85 point, hvis de skal have en chance. Ja, Næstved, der fik lavet 102 point, da de mødtes i Randers tilbage i oktober måned. 82. 102. Ja, Næstved. To sikre point.
Vin Baker Jr. Med masser af point. De tegner godt de første 3 minutter. Jalla. Og her får vi se, at Jalla han får åbnet fuldstændig op for skytterne udefra. Okafor har haft et par forsøg udefra uden held. Og når han kommer tættere på, så lykkes det. Jeg sige, det var en god beslutning af Vin Baker Jr. her, og ligesom at lade være med at prøve at forsere bolden i kurven her på sit baseline drive og vender rundt. Og lige før den blev stjålet, men heldigvis var ham for trukket en fejl. De ligger på 71% over hele grundspillet. Anders Kemper fra linjen. Vi ser den første her. Vin Baker Jr. Og også nummer 2. Og det er noget, de kan lide. Masser af tilskuere her i Arena Næstved. Når man ved, at de to hold har spillet så tætte kampe, så er det også en af de ting, der kommer til at kunne betyde noget. Hvis de kan ramme deres strafkast og kan få trukket nogle fejl, så sætter det dem selvfølgelig lidt bedre kurs mod en sejr. 21-20 i Horsens til hjemmeholdet. Et par minutter ind i anden periode. Presser til en afslutning ind i en fornuftig løsning, han finder frem. Okafor. Han er topscorer med 449 point i ligaen, Stephen Green. Det her, vi ser på pick and roll actions her, men ikke fordi at Randers de rigtig får noget ud af det. Det bliver mere soloafslutningen, så man prøver ikke rigtig at åbne noget op på det. Skud udefra eller en aflevering til tætteste mand er det maksimalt, de får ud af det lige nu. Randers bold er tæt på at kunne få fat i den, nu kan få. Jamen, han er dejligt aktiv omkring reboundsene og har nogle gode cuts til kurven. Meget medlevende hjemmeholdets head coach Daniel Pearson ude på sidelinjen. Som har både været i Tyskland, England, USA og Canada på hans rejse. Her kan han se sit hold komme bagud. 10-9. Overtog jo fra Andy Hipscher og har gjort det særdeles fremragende. Har også givet ham en plads på grundspillets hold som head coach her, hvor vi sådan så småt er halvvejs. Pascal, hvem kan være bedst tilfreds med de første 5 minutter? Den skal jeg lige have igen. Vi er halvvejs. Hvem kan være bedst tilfreds med de første 5 minutter? Jamen, jeg synes helt klart, at Randers de kan være meget tilfredse med, at de kommer på linjen, og de har fået svunget bolden en lille smule rundt. Jeg kunne godt tænke mig at se dem få lidt mere ud af deres pick and rolls. Her for eksempel kommer stærkt til kurven på det, man kalder et hornsplay. Screeningerne skulle gerne åbne noget op, så det ikke bare bliver sådan, hvad skal man sige, robotagtigt, at de løber rundt, ikke? Så fint at se, at de får noget ud af det. David Williamson langt udefra. De kommer altså med noget tempo. Randers Kemper er tæt på at kunne blive rigtig, rigtig smukt, men de får altså 2 gode point. Løber gulvet rigtig godt og får ligesom spredt forsvaret ud. Tæt på det her alley-oop. Bratson. Han er ikke mere skadet. Han kan lægge 2 point i kurven, for Næstved er reduceret til 11-14.
Fortune. De har fået en god start, Randers Kindred, det kan vi ikke komme udenom. Og vigtigt for dem, som vi også hørte i optakten med Morten Bülow. Vi tager en kamp ad gangen, og det bliver man simpelthen også nødt til. I den situation, de har sat sig selv i. Ja, det er et meget vigtigt mindset, ikke? Man skal helst lade være med at kigge for langt frem, fordi at, der er ikke nogen sejre, der er givende her. Okafor. De kommer stærkt landvej. Også en ting, at Team Fon Næstved skal gøre en lille smule bedre. De skal have bremset ned ad banen, ikke? I transition, der skal de lige have suget lidt af tempoet ud af kampen. Næstved er selv et godt transition-hold, men jeg vil sige, at Randers de kan score rigtig mange point, hvis de får lov til at bevæge bolden op ad gulvet så hurtigt. Ja, det er godt lavet. God aktion af Stephen Green, som altså kommer på linjen. Han er blevet 30 år, amerikaneren. Man må sige, det er en dygtig spiller, de har fået hentet sig ind i år der. Inden i dag havde han altså lavet 103 2-points i ligaen. Det er mange. Det må man sige. 111 for linjen. Hvis jeg også lige skal tage den med. Og her gør han det igen med lethed. Næstved har jo gjort det sådan set akkurat som de gjorde i sidste sæson efter det her grundspil. 16 sejre, 4 nederlag. Randers i sidste sæson 17 sejre, 3 nederlag. I den her 11-9. Det er noget en forskel. Det må man sige, og det er virkelig det er ærgerligt for Randers, synes jeg, at de ikke har været lige det bedre i starten af sæsonen, ikke? Hvor de lige kunne have fået af de lidt lettere sejre. De har sat sig selv i en situation, der bliver rigtig svært at kæmpe sig ud af, men nogle gange skal man også have ryggen mod muren. Og man skal selvfølgelig aldrig udelukke dem, fordi at de har nogle rigtig dygtige spillere. Og han bliver fejlet i skudsekvensen, og dermed får han altså også 3 forsøg for linjen. Josh Fortune. Og en af de bærende spillere for gæsterne. 18 kampe har han været med i. Ligger snitter 13,2 point. Han har spillet i ligaen en del hold efter, eller en del år efterhånden. Og det er hans 3. eller 4. år i Randers Kindred. Første gang, at han skal forsøge sig i den her disciplin i aften. – 32 stykker kan han notere sig selv for igennem hele sæsonen på linjen. Team Fon Næstved prøver at udnytte deres størrelse en lille smule inside her. De har lidt mere erfaring inde i feltet. Men de har fået et hul på 7 point. Randers Kindred er meget vigtigt for dem at få en god start på det her opgør. Og set i lyset af, at Næstved er et fantastisk gennemhold. I den her sæson har slået Svendborg med 3 point, Bakken Bears med 2 point. Og så også dagens modstander med 3 point. Og det er vel også noget, det Næstved har bygget på, at de vinder de her tætte kampe nu. Helt klart, og det må man sige, det er virkelig det er ikke en let ting at vinde de her tætte kampe. Det er marginaler, der gør det nogle gange, ikke? Og godt lagt i at vinde begge. Fornøjelse. Men det er i hvert fald noget, de mestrer i Næstved. Og selvfølgelig vil man gerne have nogle lidt sikre sejre, end hvad de har haft indtil videre, ikke? Man har ikke lyst til at leve på kanten af sædet hver eneste kamp, men de har virkelig vist, hvad der skal til for at vinde de her sejre. Defensive rebound. David Williamson. Endnu en amerikaner på det her Næstved-hold. Har også været med i alle 20 kampe. Stephen Green, der begik Randers' 4. holdfejl i første periode, som vi har
stille og roligt. Lad gå ind i de sidste 2 minutter. Begge hold i holdfejl her til slutningen af perioden, og man er godt tilfreds, hvis man lige kan få snedet sig på linjen til et par stykker. Mosley, kaptajnen, kunne ikke få scoret. Ja, det virker til, at han har Carl Blanc til at forsøge sig. Win Baker Jr. Ja, det må man sige, at han er og stemplede han måske ind på alvor. Hollænderen. Stærkt den anden vej. 2 point and then 1 til Gustav Johansen. Der er ingen sekunder at spille, føler man lidt i den her første periode. Det er ikke mange lange indgreb, vi har haft. Nej, det synes jeg heller ikke, og man får ligesom ikke, set, hvad holdene virkelig kan. Han havde at løbe stærkt og få nogle hurtige afslutninger, men jeg vil sige, at forhåbentlig nu, hvor vi kommer ind i det lidt længere ind i kampen, ikke? Anden periode, så tror jeg, vi kan se, at det dæmper en lille smule ned. Ikke? Lige nu så er det meget til Randers' fordel, at det kører i det her tempo. Ikke? De er gode til at score i transition, som tidligere sagt. Ikke? Og, det er Team Fon Næstved også, men jeg tror, de får rigtig svært ved Randers, hvis de lader dem løbe så meget. De er bagud med 10 point, men bare roligt. Det var de også i pokalfinalen 10-0 mod Bang Bears. Den vandt de alligevel. Team Fon Næstved. Kratzan med 2 point. Green udefra, selvfølgelig skal det komme fra ham. Vi har taget hul på det sidste minut. I en underholdende første periode med masser af point. Randers har passeret de 30, står noteret for 32, mens Næstved bringer sig op på 23. Masser af one-fejl, ikke? Det virker som om, at de er lige et skridt efter i forsvaret, både begge hold, ikke? Så de får lavet nogle dårlige contest og nogle små dumme fejl ind under kurven. 8. december fik Randers Gimbrier lavet 115 point. Det var i en udkamp mod Holbæk Stenhus. Det er den kamp, de har scoret flest. Så højt kommer vi næppe i dag, selvom de har fået en god start, fordi Næstved kommer med garanti til at rette nogle ting. Ja, det tror jeg helt sikkert også. Jeg tror, vi kommer til at se en meget lavere scorende anden periode. Men det er selvfølgelig svært at sige. Der er nogle hold i weekenden, der har været op omkring de 39 point i en quarter, ikke? Og nu har Randers scoret 32, så hvorfor skulle de ikke også kunne åbne op med en endnu større quarter? Kamara med fantastisk overblik til Stephen Green, som med lethed stille og roligt putter den i udefra. 35-24 med 20 sekunder tilbage. Næstved forsøger sig i form af Mosley. Han sagde, Morten Bülow, at de skulle tage en kamp ad gangen. Måske skal vi helt ned og tale om, at de skal tage en periode ad gangen. Og de er da i hvert fald kommet flyvende fra start. Ja, det vil man også altid sige, ikke? Men selvfølgelig, inden du går ind til kampen, så tager du jo kampen som helhed. Og når du nu træder på gulvet, så er det selvfølgelig en periode ad gangen. Så er det et minut ad gangen, så er det et angreb, et forsvar ad gangen. Han har forsøgt sig 3 gange i første periode uden at score. Mosley, her kommer han på tavlen. Det er også en spiller, som Team Fon Næstved har beholdt for nok mest for hans defensive effort. Han er ikke den mest scorende spiller. Bevæger bolden lidt mere i angrebet og kommer selvfølgelig også lidt til kurven. Men jeg er slet ikke i tvivl om, at han er en god fyr i omklædningsrummet og er med til at binde holdet sammen. Mads Bro Hansen leder. De har 9 sekunder på uret. Så det går det altså en offensiv fejl.
ser den lige op øverste billede der. Han får lige givet et skub her med på sit rull, ikke? Og gør det umuligt for forsvaret at komme tilbage til sin mand. Og dermed oplagt mulighed for Næstved til at få reduceret yderligere med 5 sekunder tilbage. Og det lykkedes ikke i første omgang, men det gør de til gengæld i anden periode. Og det var nummer 55, Robin Duncan, som får reduceret. Og det betyder altså, at stillingen er 28-35 efter de første 10 minutter. En enkelt overskrift på første periode. Transition. De lavede en gentagelse fra sidste gang. De to hold var i Horsens. De nu, der har de i hvert fald en smal føring, inden de går til halftime lige lidt. Den skal du næsten lige have lov til at kommentere på selv. Jamen altså, super spændende med Horsens IC. De viser sig til at være et af de her tophold, som jeg måske har kigget på tidligt på sæsonen, og faktisk også fra sidste sæson. De har gjort et godt stykke arbejde med at skabe en dansk kerne og hente nogle profiler ind. De har arbejdet videre på en Leonardo Calino, og de har fået Frederik Brunby tilbage, som har været en af de sammenholdende figurer for holdet. Og så har de fået Gaze Davis igen, ikke? Så jeg kan ikke se, hvorfor de ikke skulle være en af contendersne i år. 2 sekunder tilbage. 1 sekund for at være helt nøjagtig. Og han når den lige akkurat. Robin Duncan, som reducerer fra hjemmeholdet. 31-37. 7. point for hans vedkommende. Fejl her. Det går mod Stephen Green. Mange fejl allerede i kampen her, ikke? Jeg kan sige, inden for det første minut får vi kaldt en fejl her. Man kunne have forventet, det dæmpede en lille smule af i perioden, men sådan skulle det ikke være. Sidst Randers vandt. Her i næste, der skal vi tilbage til 1. maj 2023. Det var en ordentlig sejr på 97-63. Her kan Stephen Green udbygge føringen til Randers. Det gør han. 39-31. Og lige ved, han kan stjæle den. Kunstner Johansen. Endnu en gang, at Team Fo Næstved, de kommer meget langt ned på shot-klokke, ikke? Det er lige før, det bliver en buzzer-beater igen. Han forsøger sig akkurat som før, den her gang uden succes. Han er stukket et sted. Win Baker Jr. Vi får et dunk. Og nu skal de lige passe på. Igen er Randers hurtige til at komme ud af startfjerne. Vi er ved at få lavet stil igen her. Er de kommet for at lege med? Det synes jeg absolut, at man kan se, at der er en helt anden intensitet i dem, ikke? Og de får virkelig sat sig på kampen her indtil videre, ikke? Jeg vil sige, at jeg synes, at måske man skal se dem speede en lille smule mere op til Team Fo Næstved hedder. De kommer meget langt ned på shot clock hver gang. Ikke fordi de får dårlige skud ud af det, men det er bare... De fjerner nogle options. Helt alene er han Robin Duncan. Så de tempo ud af spillet. Tempo med 3 point. 34-41. Jeg vil sige, meget vigtigt for dem at holde den under 10 point her, ikke? De bliver lige nødt til at holde fast i Randers og ikke give dem et alt for stort lead her. Det er klasse. Det er Marcus Acer. Her igen meget lang tid om at komme ind i deres angreb, ikke? Nu går de efter en post-up med Robin Duncan, men succesfuld, men igen, det er med stillestående spillere rundt omkring, ikke? Der vil jeg ønske, at vi så lidt mere fart i deres angreb. Stort miss den her gang med Win Baker Jr. Lidt overrasket over, at vi ser
scoringsløs Erik Ayala indtil videre. Ligger snittet i underkanten af 19 point. Ja. Men også kun 2 afslutninger i den her kamp indtil videre. De her to hold, de kender jo hinanden særdeles godt. Stod jo også over for hinanden i sidste sæson semifinale. I den lejlighed vandt Næstved med 3-1. Tabte så finalen med 4-0 til Bakken Bears. Og endnu en gang er det hollænderen Lacho Ratsan, der gør det godt. 38-43. Her igen, de prøver at udnytte post-upen. Vi ser, Morten Bülow, han argumenterer en lille smule for, at der ikke er fejl, og jeg kan måske godt følge ham i, at den grund, dommeren giver ham, er måske ikke lige, hvad der skete. Ikke? Han siger, at han stanger ham en lille smule med knæet, og det ligner, at han gør det tidligt, men uden kontakt, og så i det post-upen, den sker, så er der ikke andet kontakt, end det, der er på overkroppen. Han hopper så ud med 3 fejl nu, og det er tidligt i kampen for ham at have 3 fejl. Jeg sætter Randers Kæmper farten op igen og får en mulighed inde omkring kurven. Han får ikke smidt bolden afsted, men kan komme på linjen igen. Vi har også fået nummer 8 for Randers Kæmper på banen. Han anfører Anton Hansen. Aser har scoret og bragt sit hold foran med 7 point. Mosley leder. Er der en sprække? Randers Kæmper spillerne vil meget gerne have den anden vej, men dommeren havde en god vinkel af, hvad der skete på baseline. Ayala. Det var ikke i den omgang lykkedes det. Der bliver fejlet på Win Baker Jr. Ja, nu med 6 minutter og 20 sekunder tilbage, så har Team Fon Næstved fået 3 holdfejl og har kun 1 tilbage at give. Det bliver svært for dem at holde sig fra at sende Randers Kæmper mere på linjen den her periode. Han har brændt 2 ud af 2 forsøg. Herren, der skal forsøge sig nok en gang. Og lykkes det. Han er altså også en af de spillere for Randers, der har sat flest fra linjen. Det her, det var nummer 37. Så han 16. point i aften. Steven Green på 13. Og så lige må holde Skratson på 10. 4 sekunder tilbage. Igen bliver de sådan presset lidt næstved. Jeg synes, de har været presset i de fleste af deres angreb. Ikke? De er ikke rigtig kommet til det, de gerne vil til i afslutninger, tror jeg. Lidt tidligere i angrebet, men må man sige, at Randers de har gjort et godt stykke arbejde. Man kan også se, at Green han er meget aktiv op på toppen, ikke? I forsvaret, og får gjort det svært at aflevere og komme videre. Og selvfølgelig et drømmescenarie for Horsens IC, hvis de kan tage 2 point mod Bakken Bears, så kommer de op på 36, og så Næstved taber i dag. Så er der et lille hul. Selvfølgelig vigtigt at blive nummer 2. Man får en fordel af en ekstra hjemmekamp i semifinalen. Ja, helt klart. Altså hjemmekampene betyder alt mindre rejse, ikke? Og en lille boost fra publikum, og hvem vil ikke hellere
have 15 minutter til halven frem for et par timer, hvis man nu skal spille på den anden side af Danmark. Og Kapoor har scoret den første. 3 ud af 3 for hans vedkommende indtil videre. Og fortsætter Ben Screen. Næste på 40. Og 47. Så altså lige Daniel Pearson nok en gang, som har været her siden sommeren 23 på en 2-årig kontrakt. Og det er en god lille kløfter her fra Glenn Becker Jr. har ikke helt kontrol over bolden, og det ligner lidt, han prøver at han skal til at lave en aflevering, men ikke lige får samlet den ordentligt op. Det er altså et svært matchup for Erik Ayala. Han giver ham ikke meget plads at arbejde på. Er uheldig. Og Kratsan. Green med hurtige fusser. Ja, det er en ærgerlig fight heller, ikke? Fordi han bliver faktisk meget fri på det her play. Det er måske svært, når man kommer ind fra siden. Med Jonas Kvist Jebsen, og der talte jo også om i indledningen, at Charlie havde fortalt til Jonas, at han gerne ville fortsætte. Jeg har læst i dag, at Morten Hansen har været udtalt, jeg vil gerne have en dansk træner. Det kan selvfølgelig også gøre noget internt. Absolut, og det er selvfølgelig også spændende at se, om Charlie så vælger at blive. Men jo, sjovt at høre, at Morten han har sagt, at han gerne vil have en dansk træner, når der så mange år har været udlandske trænere i Randers Kæmper. Men det kan også være, at han mener, det er en af vejene til succes i klubben. Vi går ind i første halvleg af sidste 5 minutter. 9 points føring til Randers. Ja, det er godt fisket ind. Svært forsøg. Fortune samler op, og så går det stærkt den anden vej. Baker Jr. i 2 omgange. Ja, nu skulle de også helst have en scoring, når de spiller 5 ud af 4 her. Og så er vi tilbage på plus 11, som også var tilfældet i første periode. Skidt turnover her. Fortune prøver selvfølgelig lige at gå ind og søge fejlen. Stort miss, og så går det stærkt landvej. Og går de lige vejen for hinanden. God offensiv rebound. Anders kæmper sig tilbage, og så alligevel ender den på næste hænder. Lidt rodet. Meget rodet, vil jeg sige, ikke? Man ser, Randers Kæmper har god mulighed for en scoring hernede i transition, og de har faktisk hænder på angrebsrebounden, men begge Randers-spillere, de får lige tippet den lidt for meget. Men jeg må sige, at Stephen Green, han gør en kæmpe indsats i forsvaret. Grunden til, at de får den her steal, Just Fortune, han får hænder på bolden, det er, fordi han gør så godt et stykke arbejde på bolden, Stephen Green. Ja, lækker detaljer. Men noget, der ligesom også popper mig i øjnene, det er, at Næstved har lavet 2 ud af 13 forsøg fra træeren. Randers ligger kun på 4 forsøg, og så scoret på 3 af dem. Ja, det er utroligt lave procenter, de skyder lige nu, Næstved, men man kan sige, det er ikke... Der har kun lige været et par af dem, der har været dårlige forsøg, ikke? Som har været lidt presset af skud, og vi ser den sidste, der bliver kastet op her, ikke? Det er vi jo ikke vant til at se fra Team Pool næste side, særligt her i egen hule. Det er vi ikke. Jeg tror heller ikke, at vi kommer til at se de samme procenter resten af kampen, men det bliver meget svært for dem, hvis vi gør. Inden i dag lå de på 37,1 for træerne. Aktuelt 14% for reduceret her. En angrebsfejl mere her fra Randers Kæmper. Så Brandon Hansen.
Ja, han er ikke tilfreds, Stephen Green, når den lige rammer en næste lap på vej ud i form af Robin Duncan. Ja, dommeren argumenterer for, at den lige rammer Næstved, eller Randers-spilleren på benene. Det er ikke noget, vi lige kan se på video her. Den er vel god nok, når vi lige ser den igen. Ja, absolut. Absolut. Vigtigt for Team Forn Næstved, at de lige kan få en ekstra possession her. Specielt med en scoring. Ja, han stiger højt til hvert. Ja, de har faktisk fået meget ud af det, hver gang han har haft en post-up, og det er godt set, at Gus Okafor her, han lige får tippet det her og leve på afleveringen væk. Og vi kender altså det her Næstved-mandskab. Kommer de første gang, så skal Randers altså gå tidligt op igen. Og dermed også fornuftigt af Charlie Burgess lige nu at få trykket på den her timeout-knap. Ja, meget han sejrer, ikke? Svendborg, de har faktisk en trup, vi ikke kender 100% endnu, ikke? De har fået nogle nye spillere her sent på sæsonen, og man kender ikke deres fulde potentiale endnu. Så de kunne meget vel gå hen og overraske og være endnu stærkere, end hvad vi har set indtil videre i deres gode kampe. Men de er jo selv skyld i det, som han også var inde på. Bylov har tabt nogle dumme kampe, så at sige. Stephen Green langt udefra. Tabt til Værløse, har tabt i overtime til Copenhagen. Det er jo pligtsejr, hvis vil i en semifinal. Det er det absolut. Der er ingen svinger i valsen, hvis man gerne vil sikre sig en respektabel placering, ikke? Og man må sige, at det har Randers haft i år, ikke? Man kan bare ikke tillade sig at tabe de her kampe, og man har set det faktisk i sæsoner før med Randers, ikke? At de har tabt de her vigtige sejre sent på sæsonen, så det er vigtige kampe sent på sæsonen. Watson tæt på. Randersbold, den er de ikke tilfreds med, og det bliver så også ændret. Godt dommerarbejde, de lige får kigget sammen, ikke? Kommunikeret og får ændret kaldet. Svæv med 2 på. David Williamson. Ja, absolut ikke bange for at tage den til kurven, ikke? Han er holdets mindste spiller, men spiller virkelig med en fandelig voldsked og kommer bare til kurven, så snart han gerne vil. Ikke altid de bedste afslutninger, men han formår ofte at få noget godt ud af det. Duncan med sit 13. point. 1,5 minut tilbage i første halvleg. Og det var den bedste, så at sige, for Randers var altså foran med 11 for et øjeblik siden. Nu er de kun foran med 11. Så hurtigt går det. Så hurtigt går det nemlig. Og hvad er der sket i dine øjne? Jamen altså, jeg tror, at de lader Team Forn Næstved komme lidt op i fart, ikke? Og Næstved, de har heller ikke været så bange for at få nogle lidt tidligere afslutninger og løbe gulvet lidt mere, ikke? De så rigtig mange af deres første angreb. De kom helt ned på 3, 2, 1 sekunder tilbage på skuduret, ikke? Og det var gentagende offensive, ikke? Ikke fordi jeg synes, at Randers Kæmper, de gør en dårligere indsats i forsvaret, men det er bare som om, at Næstved, de spiller med lidt mindre bekymring nu. Det værste var ligesom sket, ikke? De kom langt bagud, og nu får de kæmpet sig tilbage. De har lavet 10 træk. Hjemmeholdet kan tage føring nu, hvis at hjemmeholdets kaptajn Jagan Mosley kan score på sine 2 forsøg. Og scorer på begge sine forsøg tidligere.
Point nummer 11 i træk, og helt lige i Arena Næstved. 51-51. Ja, og selvom der er masser af kamp tilbage, så går det hen og bliver rigtig svært for Randers, hvis de ikke kommer ud af den her halvleg med en føring. Og så er det lige pludselig hjemmeholdet der foran. Med 40 sekunder tilbage. Stephen Green skal ud og opfinde sig selv og holdet. Stephen Green leder. Han er god, men Nisser får endnu en mulighed. Det giver altså også Randers 14 sekunder. De vælger dog at afslutte hurtigt. Det giver Næstved 15 sekunder. God tid på hjemmeholdet, og det ved de selvfølgelig godt. Kigger lige op på klokken. Duncan. Rigtig smart, selvom det var meget fristende lige at få en afslutning her hurtigt. Ikke? De var i overtal i angrebet, men heller lige trækken til sidst her. Og så får vi bold til Randers Kimbria. 52-51 med under 1 sekund tilbage. Rigtig ærgerlig skridtkald her, ikke? Han har ligesom steppet på ham. Og uden tvivl, at han får løftet sin pivotfod op. Alligevel tæt på. Ja, meget tæt på. Og det var altså et Randers Kimbria-hold, som startede rigtig, rigtig godt. De var foran efter første periode med 35-28. Og så kunne det også godt hjælpe lidt, ikke? det ser vi altså lige Randers træner Charlie Burgess, 39 år, er jo selv tidligere spiller i Randers, har også optrådt i klubber både i Tyskland, Finland og Holland. Anden halvleg får vi taget hul på her. Hjemmeholdet Næstved i hvidt, som ligger for land med 2 point. Ayala, som du ikke var synderligt imponeret af i første halvleg, stempler ind her. Absolut ikke? Og han kommer med sine første 2 point i kampen, ikke? Og jeg er sikker på, at noget af fokusen har været at få ham i gang, ikke? Fordi at de har brug for ham. Han er en af deres topscorer, hvis ikke deres topscorer. Og en vigtig mand i det her mandskab. Og der forsøgte de sig så udefra. Win Baker Jr. var det. Og måske ikke lige den mand, man havde regnet med at ville skyde den første træer, men han har noget tur i den. Var den. Har lavet 21 point. Man sidder lidt med den fornemmelse, at de første 3-4-5 minutter for Randers bliver rigtig, rigtig vigtige. For kommer næste først foran med 6-7 point. Helt klart. Som regel så siger du, at de næste 3 minutter er de vigtigste i kampen, ikke? Fordi at det handler virkelig om, at man kommer ind og sætter sit præg, ikke? Og virkelig får kontrol over det. Og det samme gør det for Randers her, ikke? De skal virkelig vise, at de ikke bare lægger sig ned. Han er helt fri, og han slipper selvfølgelig ikke. EJ Kemper-Will. For bragt hjemmeholdet foran med 5 point, 59-54. Sat deres 3% en lille smule op her. Jeg tror, han har ramt 2 nu, ikke? Og så Duncan Robinson en. Også godt, hvis vi kan få lidt gang i Morten Bülow her, ikke? Han er kun noteret for 4 point. Spiller, der ligger på omkring 15, ikke? Han gjorde også en del for dem, synes jeg, selvom han ikke har scoret så meget, men han åbner nogle ting op. Godt stil, og så tager han den fra coast to coast. Marcus Acer. Jeg ser virkelig også Erik Ayala her. Han prøver at stemple ordentligt ind i kampen, ikke? 4 point nu her i starten af perioden, og tager den aggressivt til kurven her. Bliver godt nok lige dirigeret væk. Og så en long one. Han har fået en flydende start på anden halvleg her. Amerikaneren har stadigvæk op et lille stykke til hans snit på 19 point. Han er oppe på 6.
tror ikke, at vi skal være overrasket over, hvis han spiller i hvert fald 9 minutter den her periode, ikke? Og lige får en lille puster inden fjerde kvarter. God bevægelse på bolden her. Så kan Morten Bøhlov ikke lige få hænder på den her til sidst, og så bliver det næste bold i fart her. Watson med et lækkert smash her. Først skal jeg sige, den der er så dunket i den der. Ja, det må man sige, den gjorde. Topscorer for Team Fogh Næstved, ikke? Han har virkelig formået at få noget ud af sine cirka 15 minutter i kampen her. Han bliver fejlet i skudforsøget her. Win Baker Jr. Anden gang, han sætter en spiller på linjen for 3 straffe her. Han gjorde det også med Just Fortune i første periode. Det er det, man tit snakker om som træner, så er det closeoutsene. Når man kommer ud til en spiller, der modtager bolden bag træerne, så får man kommer ud med en hånd op, klar til at følge med dem på drivet. Og selvfølgelig skal man ikke løbe ind under dem, så de ikke har et sted at lande, når man som dommer har lidt ved at kalde en fejl. De har sat lige omegn af 80% for linjen i aften. Nu får de en mulighed for at udbygge den statistik. 14-17. Køligt. Horsens har stadigvæk gang i en god kamp. Hjemmekamp mod Bakken. Vi er lige gået ind i sidste periode i det opgør. 65-60 bliver cifrene på. Og Jarler endnu en gang med et godt drive ellers. Ja, helt klart en angrebsfejl, vil jeg sige, men det mener dommeren ikke. Ja, jeg vil sige, selvom man ikke har fået sat fødderne, så er det stadigvæk med et dyk fra skulderen her fra Just Fortune, men det er så til... Det ser så lejende lidt ud. Absolut. Han er meget atletisk, ham Stephen Green der, ikke? Han svæver godt i luften, og får endda lavet lidt ekstra bevægelser med bolden, der måske ikke var så nødvendige. Og du sagde, at de første 3-4 minutter blev rigtig, rigtig vigtige. De var bagud med 5, men har fået kæmpet sig tilbage, hvor Næstved så får scoret igen. Watson. De har også gjort det særdeles godt for linjen. Over 90% til hjemmeholdet. Ligger på 73,3 for hele sæsonen. Nu har to af Randers' bigmænd, de er i fejlproblemer, ikke? Både Morten Bøhlov og Gustav Rønnold Johansen har 3 fejl. Man skal lige have en forklaring derude. Daniel Persson, han var bestemt ikke tilfreds med den kendelse. Her ser vi Charlie Burgess. Mens der lige er et lille ophold i spillet her ved de her straffekastforsøg, så lad os lige komme med til Jonas Kvist Jebsen. Ja, for der er jo også en kamp i gang her i Horsens, som vi har været inde på et par gange, og den følger vi selvfølgelig også tæt her imens. Sidst vi snakkede om den, det var da det var gået til pause. Der førte Horsens knebent. Nu er de lige taget hul på 4. periode. Nu står der 73-68. Stadig en føring til Horsens. De har Bakken lige i hælene, men 7 minutter tilbage, og et Horsens-hold, der kan være på vej mod en overraskende sejr. Ja, hvis Horsens vinder, så er det altså højt overraskende, men kun godt for os og for spænding i basket ligaens playoff A, fordi at hvis det holder stik, ja, så kommer det altså op på 36 point. Både Bakken og Horsens. Det er godt for Team Fogh Næstved, hvis de så kan tage 2 point her. Endnu en fejlkald her.
Jeg vil sige, der mangler ikke fejl i den her kamp, og Gustav Rønnold Johansen, han har fået snedet sig op på 4 fejl nu. Så der skal ske lidt rotation over i Randers Krimdrier-lejren, ikke? Men man har svært ved at holde en spiller på banen, der har 4 fejl, ikke? Med halvanden periode tilbage. Hvad har du gjort? Jeg havde nok taget ham ud og roteret en af de andre ind, ikke? For at se, om jeg... Men samtidig så er det også dyrt at sætte Morten Bülow ind, og hvis han får en fejl mere, ikke, så er du på 2 store, der ikke rigtig kan spille, ikke? Det kunne være, at man gik hen og fik rigtig meget brug for ham i flere perioder. Den havde de fleste her i hallen set ind. Stort gisp. Men det er virkelig også her, at Næstved, de skal til at udnytte, at de har noget størrelse, og de fejlproblemer inside Randers Krimdrier. Vi hørte jo Anton Hansen, lige han gik ud i omklædningsrummet, sætte lidt ord på første halvleg. Han følte ligesom, deres angreb er gået i stå frem mod slutningen af halvlejen. Hvad har du set her de første 5 minutter, hvad det angår? Ja, men helt klart lidt mere boldbevægelse. Stadigvæk nogle gode 1-mod-1 situationer, men det er også kommet sig af, at man har speedet angrebet en lille smule op. 63-63 er vækstet til 67-67, så noget tyder på, at vi har en kamp til den bitre ende. Det håber vi jo også. Det fik de altså også tilskuerne her i hallen den 11. januar, da Næstved vandt med blot 3 point mod Randers. Han er helt fri udefra. Ja, et skud han også sagtens kan ramme, og det gør han så her. Gustav Johansen. Så kan man jo være glad for, at han rammer sådan et skud, men også bange for, at han lige får tilsnuset sig en fejl mere i denne her periode og tager sig selv ud af kampen. 30 point. Og her der ligner det, at han bliver beskyttet en lille smule af dommeren. Ratson bliver ikke med i gulvet. Du ser noget forundret ud. Jeg vil sige, at der var lidt fra Windbaker Jr. her. Jeg tror ikke, at han faldt helt af sig selv. Og han får en teknisk fejl for flopping, tror jeg. Vi lader billederne stå et øjeblik, og alt imens så står Jonas klar med Randerslejren for en kommentar. Ja, jeg står sammen med assistent Mike Nielsen. Mike, det virker som, I har fået kontrol over kampen igen nu. Hvad er det, I har lært af første halvleg, hvor Næstved kom igen? Jamen, vi kommer egentlig også dårligt ud til anden halvleg. Lukker dem ind i kampen, og de får et forspring på 5 point. Vi har heldigvis svaret rigtig godt igen her, og vi ved jo, at vi skal vinde de her kampe. Så der er ikke nogen... vi skal bare komme i gang. Der er i hvert fald en Windbaker, der har skilt sig rigtig meget ud. Har I fokus på måske altså sprede pointene mere, eller er det måske meget ham og til dels Stephen Green, der skal gå igennem? Ja, det er jo hele holdet, vi skal spille igennem. Selvfølgelig har vi nogle individualister, som virkelig kan sætte point i kurven. Vind har en fantastisk kamp i dag. 26 point på nuværende tidspunkt. Har næsten ikke sat en fod forkert her i anden halvleg. Og vi skal bare fortsætte med at gøre det, der dur lige nu. Tak for det. Ja, selv tak. Det er altid godt at fortsætte med det, der dur. Randers har fået kæmpet sig tilbage foran med 6 point. Ja, så kan man sige heldig for dem, at Ladio Grandson, han har fået en tur på bænken med sin 4. fejl her, ikke, på en teknisk fejl, og det gør det straks sværere for Team Fon Næstved. Han har jo ligesom været en af drivkræfterne i deres angreb. Igen er det akkompagneret af Stephen Green, og så Windbaker Jr., som vil også sige point nummer 28. Og timeout fra en frustreret Daniel Pearson. Man føler, man skulle have haft en fejl i den anden ende, og nu får Radio Grandson, han får en teknisk fejl, og sådan, så lige for at få ro på næverne, så er det meget, meget klogt at tage en timeout her.
Og lad os se, om det udmønter sig i noget rent konkret for hjemmeholdet. Der er en åben port hele vejen igennem. Absolut. God åbning. Godt trukket fejl her. Nu er 3 fejl til Vin Baker Jr., ikke? Så det begynder at se mere sort ud for Randers Cambria inside. Første gang, at han skal forsøge sig for linjen her. Duncan. Stensikkert får han reduceret plus 6 Randers. Med 3 minutter tilbage af tredje periode. Nu ser vi mere pres på her fra Team Fogh Næstved, men til gengæld går de tilbage i en zone her. Se om de kan få dækket lidt mere af. Du er jo Randers til at skyde lidt mere udefra. Det er ham her, du gerne vil se udefra. Det var det lige netop. Og der kom han. Der kom han. Og hvis han først kommer i gang, så kunne det godt gå hen og blive svært for Næstved at komme tilbage i den her kamp. En spiller, der ligner lidt en skygge af sig selv, af Bakary Kamara her fra Randers, som har været en utrolig dygtig spiller i ligaen i sin forhåndværende år her, men har stadigvæk ikke scoret nogen point. Og det er også kåret som bedste forsvar i sidste sæson i ligaen. Ja. Og det var lige netop en af de ting, der gav ham nogle scoringer også. Det var hans gode forsvar. Være hurtig til at plukke bolden væk og en aflevering videre, og så løbe med i angrebet og få nogle gode transition point. Bernard Lemis. Duncan med steal. Igen er det en af de ting, der bliver lidt sværere, når man spiller i målzone. Det er at komme ind i feltet. Og der bliver budt ind til at skyde en lille smule mere udefra. En af de gode måder at slå zonen på, det er specielt som vi ser her. Fart op ad gulvet, sørg for at man ikke lader dem sætte den. Godt samlet op af Marcus Assor. Og så er man også lidt mere 30 point i aften. Udstillet i rebound-spillet. Vin Baker Jr., som også samler den op her. Er det et forventet Randers Cambria-hold, eller er det et Næstved-hold, som er gået mere eller mindre i stå? Du må godt sige en kombi. Tænker du på kampen, eller tænker du på den gejst-energi, de havde i slutningen af anden halvleg? Det synes jeg helt klart. Det synes jeg helt klart. Jeg synes, det er et Randers Cambria-hold, der kommer ud og ligesom tænkte, at vi har ikke noget tab her. Vi skal bare lægge det hele på gulvet. Og jeg synes, at Næstved, de ligner, de prøver hvad de kan, ikke? Men lige nu så har de svært ved at hamle op med Randers' speed op på gulvet, ikke? Når de først får fart på Randers, så er de svært at stoppe, ikke? Og prøver man nogle nye ting, zonen her, og det første, der gør, det er at blive ramt en træer, så er det utroligt demotiverende for et hold. Mister 100% fra linjen i aften, 6 ud af 6. Og Steven Green, som bringer sit hold foran med plus 10 point.
Her hvor der er præcis 1,5 minut tilbage ved tredje periode. Den var vigtig for Williamson. Skridt mod Green. Ja, der må være noget ved venstre wing herovre foran næste udbænken. Det er anden gang, der bliver kaldet et skridt der. Vi bevæger os så småt ind i tredje periodes sidste minut. Næste prøver ihærdigt at indsnævre deres point. Forskel til Randers, og det lykkes her. Temporary. Det er i hvert fald ikke fejlkald, der mangler i den her kamp, må jeg lige have lov at sige. Han fortsætter. Green. 7-7. Næste scoring bringes op på 20 point her. Koldblodet. Steven Green, ligaens topscorer. 40 sekunder tilbage. Næste forstår ikke det her kald, men den står ved magt, og dermed så kan Randers spille for at udbygge deres føring. 30 sekunder tilbage. Og næste kan lige nå at få et skud mere afsted. Isolation play her. 3 spillere, der kommer op til ham, så helt klart noget åbning for nogle af de andre spillere. Rigtig heldig turnover for Næstved her, der lige bliver trådt ud over sidelinjen her på det sidste drive. Nu har de mulighed for at reducere her. 10 sekunder, det er udmærket at have 10 sekunder tilbage på uret, ikke? Nu sætter de to af deres bedste angrebsspillere ind, ikke? For at se, om de kan få en hurtig scoring her. Ayala og Gratzan. Som har spillet sig væsentligt op. Nummer 2 for hjemmeholdet. Lurer mig, vi ikke ser en lille pick and roll op på toppen af banen her. Otte sekunder tilbage for Gratzan og Ayala, der skal forsøge at finde noget sammen. I samspil med ham her, og det bliver den sidste afslutning i en medlevende tredje periode, som Randers Kimbri altså sammenlagt vinder med 26-31, og det er anden periode, at Randers får scoret mere end 30 point. Er du bekymret for næste frem mod fjerde periode? Lad os lige høre fra Jonas, du har nemlig seneste nyt. Ja, vi er på de sidste sekunder af den her kamp mellem Horsens IC og Bakken Bears, og det er definitivt. Bakken Bears, de taber den første kamp i slutspillet. Der er få sekunder tilbage. Horsens fører med 10 point. Dermed så har vi da fuldt spænding både i forhold til førstepladsen. Og hvis Randers så skal holde den her føring her, jamen så kan vi da slet ikke bede mere om neutral søger. Både spænding om førstepladsen og om semifinalpladserne. Så en god åbning på slutspillet, set med neutrale briller i hvert fald. Hvor stor en overraskelse er det i dine øjne, at Bakken Bears taber med de her 10 point til Horsens? Sige 10 point, ikke den største overraskelse. Altså, jeg kunne sagtens se et Horsens IC-mandskab, der går ind og tager den her kamp fra starten af, og jeg synes kun, det er fedt for ligaen. Det åbner nogle ting op for de andre hold også, og blandt andet for Horsens selvfølgelig. Så rigtig spændende, men ikke overraskende, fordi de er inde i en rigtig god rytme. Næstved skal forsøge sig, det skal de nu. De er presset af shot clock. Randers med
En god aktion i den ene ende, og så er det meget, meget tæt på at kunne lave noget lækkert i den anden ende. Og den skal jo være her. Heldigvis hænderne på bolden igen, ikke, kan man sige for dem. Men ja, den skulle have været der. Og han spiller simpelthen så særdeles fremragende. Stephen Green viser endnu en gang, hvorfor han kom på grundspillets hold. Suveræn topscorer i den her basketliga. Ind i dag stod han noteret for 449 point. Nummer 2 på listen, Jaden Edwards fra BMS Herlev, 381. Men har også kun spillet 12 kampe, tror jeg, Jaden Edwards. Væsentligt færre kampe, selvfølgelig. Det skal med i ligningen. Med det gennemsnit, han render rundt med, så vil han klart overgå Stephen Green. Men man kan også, hvis man sætter i perspektiv, at de ligesom spiller på 2 meget forskellige hold. Ikke? Der er flere scorer på Randers Cambria, end der er i BMS Herlev, så selvfølgelig er der en større scoringsbyrde på Jaden Edwards end Stephen Green. Pearson på sidelinjen appellerer. Ja, men det synes jeg ikke rigtigt, han kan. Altså, spilleren er i luften, der er ikke noget unødvendig kontakt. Han bliver fanget under fanget på en pump fake der, ikke? Det var de ikke enige om. Det bliver de nok aldrig. Det er også det fede ved sport. Ja. 4 øjne, 2 meninger. Kratson. Den skal de helst ikke have for mange af de her. Får han et skud mere her. En lille gave. Og den pakker han ud. Hollænderen. Green bliver bremset. Det er så 10 træk for linjen fra ham her. Det er godt, han er god til at ramme dem, når de nu får så mange chancer derfra. Med Søren. Der var et miss. Men det ændrer ikke på det faktum, at Randers er foran 88-79. Og 9 point slet ikke umuligt for Næstved. Altså man kan sige, at de har allerede lavet det her run en gang før, ikke? Og nu er de gået ned på 7. Og kan de lige tegne det perfekt, så kan de godt komme ud af den her kamp med en sejr. Men man må sige, at Randers Cambria, de har virkelig spillet stærkt i dag, og de har både nogle gode forsvarsaktioner, og specielt her i anden halvleg haft nogle gode angreb. Det er vel også nu, at Randers skal ud og vise, at de har lært af det her med at være foran med 11, så smid det væk. Helt klart. De skal ind og vise deres ro, ikke? Og ligesom sørge for, at de har en god tålmodighed i angrebet, og blandet med at virkelig skrue op for intensiteten i forsvaret. Morten Bülow med sit 5. point. Ja, der er også blevet skudt 53 straffe i den her kamp indtil videre.
teknik. Værter med Williamson. Fortune. Endnu en træer for ham. Man må sige, det er gode scoringer for at holde Næstved på afstand, ikke? Det er et lidt lettere angreb, kommer ned og bevæger bolden hurtigt og får et skud udefra. Det skal lidt mere separation. Det er så også her, at Randers de skal passe lidt på, ikke? Fordi hvis de bare bliver ved med at bytte scoringer, selvom de har haft nogle træer og sådan, ikke? Så kan det hurtigt gå hen og blive farligt, fordi misser du en gang, 2 gange, så lige pludselig så har du en helt tæt kamp. Ja, Burgess nede på sidelinjen, den var han ikke helt glad for at se. Det var han meget utilfreds over. Mental boost til hjemmeholdet. Og kan de sådan for alvor få arenaen her i gang, så kan de også være med til at lægge ekstra tryk på Randers. Ja, meget pres på bolden her. Fortune, ja, hvorfor ikke? Iskølig, og han er en spiller, der kan brænde varm med utrolig høje procenter, ikke? Han tænker ikke 2 gange over sådan et skud der. Det var 4-6 udefra. Ja, så er den op på 9 point igen, ikke? Råbter på nigerianeren. Og er du sidder med 6 minutter tilbage. Man må sige, vi bliver heller ikke snydt i dag, vel, ikke? Det er en højt scorende kamp, og det ligner ikke, der er nogen af holdene, der er ved at stoppe med deres scoringer. Ja, kigger vi på Randers igennem hele sæsonens grundspil, så står de noteret for 93,6 point i snit, som de selv laver. Og det har de da slået den i aften i hvert fald. Næstved ligger på 96,5. Den skal de nok også nå. Så stadigvæk en Erik Ayala, der bliver holdt godt under sit gennemsnit, ikke? Med 6 point i dag. Han ligger snittet de her 18,7 for 18 kampe. Anføreren Mosley Har haft nogle gode drives til kurven her. Give and go, får bolden igen hurtigt. Ikke bange for at tage kontakten, når han kommer derind. Morten Bülow på en træer også her, ikke? Og både ham og Gustav Johansen har ramt fra toppen nu, ikke? Pointene bliver mere og mere fordelt på Randers Kæmperies side af. Det bliver vel også med til, at Næstved skal forsere en anelse her med 5 minutter tilbage, at man er med med 10 point. Helt klart, fordi man begynder at kigge på de der lidt hurtigere skud, ikke? Fordi man har ikke så meget tid at spille lige pludselig. Og endnu en gang ser vi, at Randers Kæmperies komme på linjen her. De ligger altså på de her flotte 90%. Noget over deres gennemsnit fra sæsonen, der lyder på 71. Ja, de har været stærke fra linjen i dag. Man kan selvfølgelig også argumentere for, at det er måske de rigtige mennesker, der har været på linjen for Randers af, ikke? Som skyder en god procent sæson igennem, ikke? Og specielt ham her. Han har forsøgt sig 13 gange og scoret på 12. Steven Green.
Hvad har Pearson at rode med i den berømte værktøjskasse? Hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg ikke, han har så meget at smide efter dem igen i dag. Fordi at, det er et velspillende Randers-mandskab, vi ser lige nu. Ikke? De har svært ved ikke at få trukket en fejl, eller i det mindste få et godt skud afsted. Ikke? Ser vi her en af de første angreb, hvor de ikke får en scoring, ikke? I perioden. Så Fortune skal passe på, brokker sig. Hans tredje fejl. Noget af det, der virkelig ikke har fungeret i aften for Næstved, det er udefra. Altså på de her træer 5 gange er det lykkes for dem på 23 forsøg. Ikke den højeste procent. Jeg tror heller ikke den værste, vi har set. Jeg tror, der var en kamp i sæsonen her, hvor der blev scoret 2 for 23 eller sådan noget. Ikke? Men vi skal bare snakke lidt om det, så sker det ikke. Men nej, jeg tror langt fra det er deres bedste aften bag træerne. Og det har selvfølgelig også noget at sige. Jeg har fået en sød sms hjemmefra fra vores gode kollega Aske Strand Bygaard, som siger, at tidligere season high fra Win Baker Jr. Det var 25 point mod Værløse. Han lavede 30 i aften. Han lavede dem hurtigt. Det er noget tid siden, vi har set ham score nu, ikke? Så han kom hurtigt op på de 30, synes jeg ikke. Jeg tror allerede, det var i tredje periode, men han var virkelig også ustoppelig. Og det kan vi se en lille smule mere fra ham her. Og har også gjort det alle steder på gulvet i dag, ikke? Han har været med til at drible bolden op ad banen og gået coast to coast. Han har scoret træer, han har været på linjen og scoret straffe. Har virkelig lignet en spiller, der kan det hele. Og det kan være den her gnist, der skal være med til at tænde det helt store bål for hjemmeholdet, som altså kun har tabt et enkelt opgør indtil videre i egen hule. Det er tilbage i november måned. 5. fejl fra Josh Fortune her. Og det var 2 hurtige. Det var 2 rigtig hurtige, og man må sige, at han har 15 point, ikke den højeste scorende spiller på holdet, men han har haft nogle rigtig vigtige træer her i 4. periode. Score 2, som lige holder Næstved med afstand her, ikke? Hvor de var ved at få et lille run, ikke? Så helt klart en de har brug for. Næstved havde brug for en scoring her, og fik det ikke. Bylov kæmper sig igennem Næstveds defensiv, og det giver ham altså 2 point. Ja, og så spiller der med 4 fejl her, ikke? Så er lidt begrænset forsvarsmæssigt, ikke? Kan ikke lægge lige så meget pres på. Og samtidig så er de også i fejlproblemer for holdet, ikke? Og vil sende dem på linjen med hver fejl, de laver. Og nu skal ham her altså også passe på. Win Baker Jr. Og 4. fejl. 4. fejl, ja. Og 3 straffeskud, tror jeg. Katastrofe for Randers, hvis man også skulle miste ham. Burgess samler lige flokken. Mens Pearson med lange øjne kan kigge op mod linjen og se Hans hos Okafor skal eksekvere. Jeg tror også, han var lidt forvirret om, der blev kaldt en timeout der. Han var på vej tilbage til bænken, hvor dommerne de stod og undrede sig lidt over, hvorfor der ikke kom en skytte på linjen. Men
Blandt andet så er han, der har ramt 2 for 2 nu. Og meget fornuftigt for Team Fon Næstved, hvis han kan score den sidste her. Til gengæld har vi også set Randers Kæmpe være rigtig stærke på reboundsene. De har virkelig formået at få fjernet Næstved fra de offensive rebounds. Og gået ud og udlignet det her reboundspil, hvor de ligesom var nede med omkring 5 rebounds ved halvleg. 2 sekunder tilbage for Bülow og company. Defensive rebound. Næstved jagter endnu en scoring, og de lugter blod. Anders overlever her, så går det stærkt den anden vej. Azor. Ja, det vil jeg også sige var god nok, ikke? Han hopper op og slår til pladen på et skud, som meget vel kunne være gået. Ja, lige præcis. Det er 2 point på hjemmebane mod Svendborg Rabbits. Man kan selvfølgelig sige, fra Horsens Ise er det jo fantastisk, hvis Randers de går ud med en sejr her, ikke? Så sætter det lige en lille kile eller en pind i hjulet for Team Fon Næstved her. Så ser vi en god ro her hos Randers Kæmpe. Skal gerne spille lange angreb. Bare bruge en masse tid på uger. Dagens kampsponsor er Fastfood Andersen og Sønnen. Halvandet minut. Altså, de fik lige slugt et halvt minut af uret. Ja, lige præcis. Og man kan sige, jo, det er selvfølgelig super ærgerligt med en turnover, men med 6 sekunder tilbage på skuddet, og det er bedre end et layup med i den anden ende. Jeg vil sige, lidt sjov afslutning her for Gus Okafor. Trukket 2 her. Meget vigtige sekunder, der venter selvfølgelig. Og Bakary Kamara, han fejler også ud her. Nej, det var Ven Baker Jr., der fik sin 5. fejl. Jeg vil sige, på det her tidspunkt er det måske ikke alt for betydende. Han har ikke givet nogen point i lang tid, og er gået lidt i stå offensivt. 8 ud af 8. Og Okafor. Han er pisket til at sætte en mere. Krydsede Næstved også de 100 point, og så sluttede hans fest også fra linjen. Og de her ansigter, ja, de ser ikke sådan voldsomt glade ud. De ved godt, hvad klokken er slået om 1 minut, hvis ikke at Næstved formår at lave et super comeback. Stephen Green med 3 point. Stort smil fra Charlie Burgess ind til sin vigtigste spiller, Stephen Green. Dermed så ligner det altså, at det bliver Randers, der tager sejren med 1 minut tilbage, plus 10. Næstved, der altså havde vundet de sidste 3 kampe mod Randers Kæmpe. Her er Randhusianerne på vej mod et af de største resultater for dem i den her sæson. Vi skal lige lukke døren. Ja, den så ikke alt for god ud derovre for anføreren Mosley. Han glider lige på halvgulvet. Lad os håbe, at han ikke bliver skadet her. Han skulle meget gerne blive klar til holdets næste kamp 9. marts. Og måske en tur til Bakken. Svær kamp også for næste der selvfølgelig. Det er alle kampe i slutspillet, men det er nok den sværeste. Det må man sige, men de er også et hold, der spiller til nogle af Bakkens svagheder måske, ikke? Og sådan har der været flere hold, der er i sæsonen indtil videre. Og man kan ligesom se på resultaterne, hvordan de slår hinanden indbyrdes. Se Næstved, de spiller stadigvæk med en forhåbning om lidt flere point her, ikke? Fordi der er selvfølgelig også noget, der kommer til at betyde noget indbyrdes på resultaterne, men ikke fordi jeg tror, at Næstved er i fare for at havne på en del plads med Randers, men derfor betyder alle point stadigvæk noget.
De skal finde nogle hurtige afslutninger i hjemmeholdet. Nu får de en udstrakt hånd. Og det er EJ Temperville. Men altså et Næstved-hold, som inden i dag havde givet modstanderen i snit 81,6 point. Og han står noteret indtil videre for 111. Det kan de selvfølgelig ikke være tilfredse med. Hvor der stadigvæk er liv i kampen. 103-11. Han skal selvfølgelig sætte en mere. Temperville. Og det gør han også. Kan de lige lave et stil her inden for en håndfuld sekunder. Bolden flyttes selvfølgelig op på Næstveds banehalvdel. Markus Esser sætter spillet i gang om få sekunder. Det er selvfølgelig Green, men sigter efter Bylov. Og Ayala får fejlet med det samme. Ja. Nå. Det var med vilje. Jeg tror spørgsmål. lidt mere, det var stilen, de gik efter, men så er der god. Han scorer på 2 ud af 2 forsøg hidtil. Den gode Bylov. Så lidt overrasket ud. Plus 8 Randers. 30 sekunder tilbage. Handler vel om for Randers nu ikke at fejle og bare prøve at håbe på, at man kan presse dem så meget som muligt. Men næste får reduceret Temperville. Ja, okay. Så bliver fejlet. Der bliver fejlet, ja. Send på linjen. De har en timeout tilbage. Det er godt, coach. Den er vigtig for Randers, den her. Og meget sikker på linjen i dag. 6 ud af 7. Sandet render ud i timeglasset for hjemmeholdet, der skal finde en afslutning. Den får de altså ikke. Skridtkendelse mod Næstved. Fejler de så igen? Der bliver roteret godt i truppen her, der spiller ind og ud hele tiden fra Næstveds side af. Hvem har færrest fejl? Ja. 17 sekunder skal de holde ud. Esser tager vigtige sekunder af klokken. Og her ligner det altså, det er et Næstved-hold, som har kapituleret med 8 sekunder tilbage. Han får godt nok reduceret her hjemmeholdets Robin Duncan. Men det bliver Randers Kindria, som tager fra Arena Næstved med 2 point. Det står fast her. Morten Bylov. Jeg ser med, de kan finde den sidste afslutning. Det kan de ikke, men det er de nok ligeglade med. Randers Kindria vinder altså den her kamp med 114 mod 108. Og de to trænere kan uden for billedet sige pænt tak for kampen. Næstved, der har vundet 3 kampe mod Randers Kindria.